har fra Volkswagen Danmarks side valgt at genoptage en succes, CB Kasseløb. Jeg læste om arrangementet på nettet, og så tænkte jeg, det må lige være noget for os. Lige nu der er vi i gang med at lave fronten på den, så den kommer til at ligne en vaskeægte Volkswagen. Vores balancepunkt sidder for langt tilbage. Der skal bare mange skruer i, mand. Så derfor så rykker vi sædet frem. Vi har valgt at lave 2 klasser, så der er en for familier, og der er en for entusiaster, så alle kan være med. Jeg kan oplyse om, at vi har 18 hold i familieklassen, og vi har 3 hold i entusiastklassen. Det gik desværre ikke så godt, som jeg regnede med. Hvad nummer blev I? Nummer 3. Altså, der bliver gået til den. The best man win. Det er jo oftest fædrene eller mødrene, der skubber bilen, og så er det børnene, der styrer. Der kan vi også se, at forældrene giver den virkelig gas. De giver alt, hvad de har. Det koster både fiberskader og nogle stakkere og noget forældre, men det er rigtig fedt, de går også meget op i det. Det, der skete, var, at vi havde for meget fart på, og den her bil er meget ustabil, når den drejer. Så der kom en meget hurtig sving i træk, som gjorde, at vi kom fuldstændig af kurs og var lige ved at køre ind i en anden bil. Vi har nu besøgt 25 Volkswagen-forhandlere fordelt i hele Danmark. Så har vi regionale finaler i august, også fordelt i de største byer i Danmark. Og så har vi en kæmpe finale i København i september.